Det her er Claus, og hans allerbedste ven, Bumle. Her er han i gang med at lave den flotteste buket blomster, mens han køber hundefoder. Det gode hundeliv skal være uden bekymringer og mere tid til din hund. Derfor leverer Woofly direkte til døren, helt automatisk, så du aldrig løber tør.